og jeg skal ikke tættere på. Nej. Det er godt nok sådan der her. Yes. Okay. Men pædagoger i folkeskolen breder sig mere og mere, om man så må sige. Pædagogers kompetencer efterspørges af politikere, kommunerne, og pædagoger kan efterhånden løse mange opgaver i folkeskolen. Og jeg tror, der fremover også vil være god plads til og god brug for pædagoger. Det, jeg synes er den største udfordring, det er i virkeligheden at blive meget klar og tydelige på, hvad er det, pædagoger kan i forhold til folkeskolen? Hvad er det, pædagogers kompetencer kan bruges til i folkeskolen? Det tror jeg, der er brug for, at vi bliver tydeligere på, fordi vi er i folkeskolen som pædagoger, fordi vi er pædagoger. Vi er der med vores kompetencer som pædagoger. Det er det, vi kan bidrage med, og derfor må vi også være tydelige, hvis vi vil fastholde vores position i folkeskolen og være med til at løse nogle af opgaverne, som knytter sig til undervisningen. Så blive tydelige på, hvad vi kan som pædagoger, hvad er pædagogers kompetencer, for netop at kunne betone, at vi er i folkeskolen, fordi vi er pædagoger. Jeg håber, at I på konferencen får mulighed for at komme med nogle gode bud på det, så jeg vil ønske jer alt muligt held og lykke med konferencen.